Jeg havde låst mig inde på toilettet. Udenfor stod min fætter. Han havde presset læberne helt ind mod nøglehullet. Han havde presset læberne helt ind mod nøglehullet og råbte. Jeg gad ikke at høre på ham. Jeg pressede håndfladerne hårdere og hårdere ind mod ørerne. For jeg vidste godt, hvad han stod der og råbte om. Den lille skid. Der er ingen, der ved, hvem din far er, fordi din mor har været sammen med så mange mænd. Hun er en luder, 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 luder. Jeg var ved at eksplodere. Den lille lort. Den lille lort. Jeg slog døren op med sådan en kraft, at han faldt om på gulvet. I et spring var jeg hoppet over ham. Jeg ville bare væk. Jeg ville bare væk. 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 Men han var hurtigt på benene og satte efter mig, mens han stadig råbte. Luder! Din mor er en luder. Luder. Din mor er en luder.